af Per Gadegylden Kern og Anne Smed Madsen grønt græs mellem tæerne i haven, træer, skove og store vidder. Drømmen om det gode liv på landet trækker nye beboere til regionen Sjælland. De seneste 5 år er indbyggertallet steget med knap 19.000, og i hvert andet sogn har der været plus på tilflytterkontoen, viser tal, som konsulentfirmaet Gros har trukket for Region Sjælland. Christina Panton er netop flyttet til Lundby på Sydsjælland fra Humlebæk i Nordsjælland, og hun fortryder ikke et øjeblik, for hun kan mærke en helt anden ro, der er større vidder, mere luft og der er plads. Der er ligesom plads til at leve, siger hun. Jeg får et bedre liv, og mine børn får det bedre. Vi har ro i vores liv og har lidt mere overskud i stedet for hele tiden at køre på underskud eller lige på kanten. Det kvarter på terrassen om aftenen, siger Christina Panton. Det er bare en kæmpe forskel på bare at skulle skynde sig videre til det næste, fordi man føler, man har travlt. Det kan godt være, at man egentlig ikke har det, men følelsen er det. Det føler vi ikke, vi har hernede. Christina Panton elsker livet med sine 2 børn i den lille by Lundby. Foto, René Panton, copyright Christina Panton, læs også, fra storby til udkant, tilflytter forældre sætter liv i den gamle købstad borgmester, træls og pendle, men ro på hjemmebasen sidste år flyttede der hver. Dag 67 borgere til Region Sjælland, for i regionen, der dækker Lolland, Falster, Møn og store dele af Sjælland med småøer, får man mere bolig for pengene end i storbyen. Men det er ikke kun de høje huspriser i København, der trækker nye borgere til regionen. Det mener Vordingborgs borgmester Michael Smed, S. Man kan involvere sig i udviklingen af sit eget lokalsamfund på en helt anden måde, end man kan i de større byer, siger han og understreger, at adgang til ro og naturen også er vigtigt, når folk finder ud af, hvor de vil bo. Michael Smed bor med sin kone på en gård lidt uden for sted på Møen i Vordingborg Kommune, hvorfra borgmester fru Smitaner hver dag kører til Sydhavnen i København. Til tider er det træls, siger Michael Smed og tilføjer, men når vi er hjemme på basen, har vi bare den ro, der skal til på fridagene for at få tanket op og have det rigtig dejligt. Læs også, Susanne rykkede med jobbet til provinsen, jeg er nødt til at gå ud og være opsøgende nemt at komme til og fra Ringsted. Ringsteds borgmester er også klar over, hvad der trækker nye borgere til hans kommune. For ifølge Henrik Hvidesten, V, er Ringsted med motorvej, jernbane og nærhed til København et af de helt store trækplastre. Her midt på Sjælland kan folk nemt komme til og fra deres arbejdsplads, de kan let komme til og fra at besøge familie og venner i andre dele af landet, så tilgængelighed betyder rigtig meget for tilflytterne. Men også naturen er en vigtig faktor, siger Henrik Hvidesten, tætheden og nærheden til naturen betyder også noget for mange af eksempelvis dem, der flytter ud af hovedstaden og gerne vil have lidt højere til loftet, lidt mere fuglesang og grønne træer. Bosætningsekspert, vi er ikke bange for at flytte ifølge forskningschef ved Statens Byggeforskningsinstitut og bosætningsekspert Hans Thor Andersen fra Aalborg Universitet er det de gode tider, der får mange til at realisere drømmen om at flytte på landet. Efter krisen har sluppet sit tag, er vi blevet meget mere villige til at realisere nogle af de drømme og ønsker, vi har. Der har været sådan en holden sat tilbage, mens det var svært at sælge huse på landet, men nu er den forhindring faldet bort, og så kaster vi os bare ud i det.
Befolkningsvækst. Væksten ser sådan ud for hele landet og for de fem regioner fra 2013 til og med første kvartal 2018. Hele landet 178.562 personer, svarende til 3,2%. Region Hovedstaden 90.591 personer, svarende til 5,2%. Region Sjælland 18.665 personer, svarende til 2,3%. Region Syddanmark 19.344 personer, svarende til 1,6%. Region Midtjylland 41.086 personer, svarende til 3,2%. Region Nordjylland 8.876 personer, svarende til 1,5%. Kilde, konsulentfirmaet Gros for Region Sjælland. Hans Thor Andersen mener, der ligger et uforløst ønske hos mange om at få luft og lys ved at flytte på landet. Det er meget populært. Nu er vi ikke bange, for det går godt økonomisk, det er nemt at finde et nyt job, så hvorfor holde sig tilbage, siger han. Læs også, længere åbningstider i institutioner skal lokke tilflyttere til Faaborg. Mit Fyn livsstilsekspert, afgørende, hvor man er i sit liv. Livsstilsekspert og kommunikationsrådgiver i virksomheden Drømmefabrikken Helle Lundsgaard Art mener, at huspriserne er meget afgørende for, at folk vælger storbyen fra og livet i provinsen til, men det mest afgørende er, hvor folk er henne i deres livsforløb. Om man er ung studerende, nybagt familie eller et ældre par, hvor børnene er flyttet fra riden. Det er meget forskelligt, hvordan man ser på tingene. Helle Lundsgaard Art forklarer, at de unge singler primært flytter til storbyen for at studere. De skal gå på café, hygge sig og have vennerne og alt, hvad byen kan tilbyde, i nærheden. Når de får børn, vil mange af dem gerne blive derinde med det første barn, for de synes, det er hyggeligt at trille rundt med barnevognen, siger hun. Men hvis man har prøvet at gå tur i Frederiksberg Have på en dejlig sommerdag, vil man have set, at det nærmest er som et fluepapir, hvor det ikke er til at få en plads til et tæppe. Derfor er der ifølge livsstilseksperten mange, der søger ud af byen for at få græs under tæerne, det er især, når man er børnefamilie. Det bliver et større ønske, når man får mere end et barn. Men Helle Lundsgaard Art understreger også, at der er stor forskel på, om det er unge, der er opvokset i København eller folk, der er kommet udefra, dem, der kommer fra Sjælland eller Jylland og selv er vokset op med hav og hvad det indebærer af muligheder for at lege. De har svært ved at se deres børn vokse op på stenbroen. Læs også 130 km til sin lægeklinik. Christina arbejdsdag begynder i en bus. Christina savner ikke cafélivet. Christina Panton har ikke altid haft lyst til at bo i en lille by i provinsen. Hun er oprindeligt fra Bogø i Storstrøm mellem Sjælland og Falster, men er uddannet i London og har tidligere også boet på Frederiksberg i København. Da jeg var yngre, syntes jeg, det var nogle bønder, der boede hernede. Det handler om, hvilket fokus man har, siger hun og forklarer, hvorfor hun er så glad for ved livet på landet. Der er kæmpe mangfoldighed, og der er virkelig plads til at være den, man er. Man kan være en bonderøver hernede. Der er kæmpe mangfoldighed, og der er virkelig plads til at være den, man er. Man kan være en bonderøver hernede. Det kan man ikke så godt i Nordsjælland. Hun driver hun sin egen virksomhed inden for grafisk design og visuel kommunikation i den lille by Lundby med godt 800 indbyggere. Der er det ikke cafélivet, der trækker. Man skal være lidt bims i hovedet, hvis man tror, man bare går ned på en café, når man bor ude på landet.
Det gør man jo ikke. Det er et valg. Så er det noget, man tager til som en aktivitet eller en udflugt, siger hun. Vi synes bare, det er super genialt, at vi kan høre fuglene fløjte hele tiden og kigge ud i vores have, slår Christina Panton fast med et smil.